Du er fyret. Jeg er stadigvæk dybere end dig. Jeg kan godt lade den vokse. Fortæl mig historier, som jeg ikke kender til. Råb af mig, sig jeg er en idiot. Vis mig videnskab, skab en situation. For jeg ikke styrer slagets gang for noget. Tag en chance, vis mig hvem du er. Tag revanche, vis mig noget mere. Undersøg jeg lige nu, hvem jeg er og hvem er du. Undersøg os lige nu. Og så var det dengang, man ser det der pis udgøgtet. Hvad fanden gør jeg forkert? Stik mig et blad eller skrid alt hvad du har lært. Jeg ved godt at du selv